Det her er den kinesiske by Rongchun, og i 2018 får 740.000 voksne indbyggere her tildelt en konto med 1.000 point. Point, de kan få flere af eller miste. Lidt ligesom i et spil, bare i virkeligheden. Indbyggerne mister for eksempel 5 point, hvis de kører for stærkt i trafikken. Men til gengæld får de 30 point, hvis de gør en god gerning, for eksempel hvis de hjælper en slægtning i nød. Rundt om i byen har man kunne se lister med borgere med særligt høj score, sammen med portrætter af de her mønsterborgere. Og udover et portræt, så får de adgang til billige lån og en rabat på varmeregningen. Det her er ikke et enkeltstående tilfælde. I byer forskellige steder i Kina er lignende forsøgsinitiativer blevet sat i gang. Og det her system er kraftigt kritiseret i de vestlige medier. There is some disturbing news from China. It's the ultimate version of Big Brother's watching. No thanks. Yeah. For hvad sker der, når man så får en dårlig score? Lad os lige se nærmere på det her kinesiske sociale kreditsystem. Landets 1,3 milliarder indbyggere kan på den måde optjene socialpoint. The government here says it is trying to purify society by rewarding those who are trustworthy and punishing those who are not. Da systemet blev præsenteret i 2014, så var det som løsningen på det kinesiske samfunds store tillidsproblem, som kommuniststyret forklarede det. På bare 40 år er Kina gået fra at være et landbrugssamfund til et industrisamfund. Og det er altså rimelig hurtigt. Til sammenligning tog den udvikling i Danmark ca. 150 år. Millioner af kinesere er altså gået fra at leve på landet i forholdsvis små samfund til nu at bo i millionbyer med masser af fremmede mennesker omkring sig. Og de er dermed også gået fra at handle med få i deres nærområde til en masse fremmede i større butikker, som de ikke har nogen forudsætning for at stole på. Og i 2008 skete der så noget, der sparkede til en frygt, som siden har spredt sig i det kinesiske samfund. 100.000-vis af kinesiske spædbørn blev syge af at drikke en modermælkserstatning, som viste sig at være baseret på giftigt mælkepulver. Og 6 børn mistede livet på grund af det. Jiang Jiyun og Geng Jingqing fik dødsdomme, fordi de deltog i beslutningen om at fremstille og sælge de forgiftede mælkeprodukter. Ifølge iagttagere er den her mælkeskandale bare et eksempel ud af mange, der de seneste årtier har spredt mistillid til virksomheder og kineserne imellem. Kigger man på bankvæsenet, har tilliden til kunderne også været i bund, mest fordi der ikke er et nationalt kreditsystem, der kan oplyse bankerne om, hvem der er dårlige betalere. Ligesom vi for eksempel har det i Danmark, det der hedder RKI, som er et register over dårlige betalere. Og derfor har det også været meget svært for almindelige kinesere at få lov til at låne penge. Og det er blandt andet de her udfordringer, som det sociale kreditsystem åbenbart skal kunne løse. Så lad os se på, hvad vi ved om kommuniststyrets system. For det første er det, på trods af hvad mange andre medier ellers har skrevet, ikke ét system, men mange systemer. Og man kan inddele dem i 3 kategorier. Der er blevet oprettet et slags statskontrolleret trustpilot for virksomheder, som skal holde øje med virksomhedernes troværdighed. Der er blevet lavet et system af såkaldte sortlister, som man kan ende på som kinesisk borger. Dem kommer vi tilbage til. Og så er der det her sociale pointsystem for borgerne, som du måske har hørt om før. Men da kreditsystemet blev annonceret i 2014, fulgte der ikke nogen brugerguide med, og derfor har der været flere forskellige forsøgsprojekter rundt om i Kina. Hvis vi går tilbage til Rongchun, så er det, man får point for, ligesom de andre forsøg, lavet efter retningslinjer fra centralregeringen i Beijing. Indbyggerne de får som sagt 1.000 point, og pointene bliver så vekslet til en karakter fra A++ til D, hvor D er dårligst. I Rongchun falder man direkte til C, hvis man for eksempel kører, når man har drukket. Og spørgsmålet er jo så, hvad der sker, når pointscoren falder. Dem med en god score, de får adgang til billige lån og en rabat på varmeregningen. Det får dem med en dårlig score ikke. Men udover det, så er en af de store konsekvenser ved en dårlig score, at man får svært ved at gøre karriere inden for det offentlige. En leder i det offentlige kan for eksempel kun blive forfremmet, hvis personen har en score på over A. Men der er også mere direkte konsekvenser. Og nu kommer vi så til de her sortlister. For styret har lavet nationale sortlister, som man helst ikke vil ende på. I slutningen af april 2018 var kinesere på forskellige sorte lister blevet blokeret fra at købe 11 millioner flybilletter og 4 millioner togbilletter. Og folk på listerne bliver også offentligt udskammet ved navns nævnelse på plakater, i medierne og på nettet.
I byen Xiujiaquan er de gået så vidt, at man i en app kan se, hvem der inden for en 500 meters radius er sortlistet. Det er forskelligt, hvad folk har gjort for at ende på de her nationale sortlister. Det kan f.eks. både være, hvis man ikke har betalt sine bøder eller er gået over for rødt. Fordi det endelige nationale system ikke er på plads endnu, mange af de forskellige forsøg er frivillige for borgerne, så er det stadig svært at se, hvor store konsekvenser det her system får for den enkelte kineser. Hvad den enkelte borger siger til det? Ifølge den her undersøgelse, som er fra 2018, hvor forskere fra Det Frie Universitet i Berlin spurgte i alt 2.209 kinesere, er 80% af dem positive eller meget positive over for det sociale pointsystem. Og selvom der selvfølgelig er usikkerheder forbundet med sådan en spørgeundersøgelse, så stemmer de her svar altså ret godt overens med andre undersøgelser. Og det kan måske lyde ekstremt i vestlige ører, men kigger vi på Danmark, så bliver vi også bedømt. Man kan som sagt komme i registeret over dårlige betalere af KI, og det gør det nærmest umuligt at få lån i normale kreditinstitutioner. Og imellem hinanden uddeler vi også point. På Instagram så følger vi hinanden og giver likes til dem, vi godt kan lide. Vi liker og vi disliker på YouTube, og på Airbnb bedømmer vi, hvor gode gæster vi hver især er. Og det er alle de faktorer, og så flere til, som kommuniststyret forsøger at samle i et system, hvor regeringen så altså er overdommer. Det var egentlig planen, at det samlede nationale pointsystem i Kina det skulle stå klar i 2020, men det er altså vidt vi ved stadig under udvikling. Og allerede nu er menneskerettighedsorganisationer og eksperter bekymrede for systemet. Ifølge dem er der ingen tvivl om, at det allerede nu bliver brugt som et politisk værktøj til undertrykkelse. Nogen kalder det verdens største fængsel. Menneskerettighedsorganisationer siger, at der foregår tortur og hjernevask. En påstand, som Kina totalt afviser. Et af de værste eksempler på styrets undertrykkelse af befolkningen ser vi hos de muslimske uigurer i Xinjiang-provinsen. Omkring 1 million muslimer er blevet sendt i interneringslejre, hvor de ifølge rapporter bliver udsat for systematisk tortur og ondskabsfuld behandling. Og her bliver de blandt andet gennem intimidering og magtanvendelse presset til at indordne sig. Og gennem et massivt overvågningssystem bliver der holdt øje med, om de følger kommuniststyrets regler. Lige nu består Kinas sociale kreditsystem af et kludetæppe af forskellige systemer og projektforsøg, som på sigt kan blive samlet til ét. Og kritikerne de frygter altså, at det sammen med overvågningsprogrammerne kan give kommuniststyret uanet magt til at kontrollere befolkningen til at gøre, som styret ønsker. Derfor holder både politikere, eksperter og menneskerettighedsorganisationer skarpt øje med, hvordan systemet udvikler sig. Her til sidst vil jeg bare sige tak, fordi du så med. Som jeg fik nævnt her i videoen, så bedømmer vi også hinanden herhjemme i Danmark. Og lige nu der ligger der en serie på DRTV, som hedder Salsa. Den har jeg lagt et link til her i videobeskrivelsen. Måske har du hørt om den før. Men det er en fiktionsserie, der handler om unge, som kan bedømme hinandens sexpræstationer via en app. Så når de har været sammen, så kan de sige 10, hvis det var godt, 1, hvis det var mindre godt. Og det vil jeg gerne høre din holdning til. Er det en god måde at gøre det på? Er det okay at bedømme hinanden på den måde? Del det med os i kommentarfeltet.